Hej Lene. Hej Katrine. Hej, kan du ikke lige sige, hvad du er for en? Jo, ved du hvad? Jeg er en spøjse en. Ej, gas til side. Jeg hedder Lene. Jeg er 41 år, og jeg underviser herude på Kildekær på vores rideskole. Passer stedet og hesten og pensionerede hester og det hele her. Jeg sådan laver alt forfaldende arbejde. Hvis I har lyst til at komme her til mig, så er det jo mig, I kommer til at, slås lidt med, om man så må sige. Og det vil jeg da glæde mig til, hvis I har lyst til. Ja. Det kunne være hyggeligt. Ja. Måske kan du præsentere nogle af dine kollegaer her. Det kan jeg i hvert fald. Hende vi har her, det er KC, kalder vi hende. En dejlig New Forest-hoppe på, hvad hun ved at være, små 10 år efterhånden. En dejlig, frisk pony. Jeg vil godt lige sådan sige, at det er jo faktisk kun ponyer, vi har herude, men alle sammen store etterponyer. Det er sådan nogle små shættere, vi kommer til. KC er en dygtig springer. Hun er ikke så langt i dressuren, men en dejlig pony i hvert fald, og godt temperament, men er til tider ret frisk om vinteren. Så der kan godt være lidt udfordringer at gå efter, hvis man har lyst til det. Ja. Og herover der har vi Black. Det er vores gamle dame. Førerhoppen i truppen. Hun er rigtig dejlig, rolig, formår både dem, der kan ride godt, går LB cirka i dressuren, springer ikke så højt mere, men det er også lidt hendes alder taget i betragtning, så er vi begyndt at passe lidt på hende, så vi er ikke oppe på mere end 60 efterhånden. Men i hendes unge dage, der gik hun baner på 21 faktisk, så er en rigtig habil springer, ikke også? Ja, det er det. Ikke? Og så herovre på den anden side, der har vi Diva her, den brune. Det er jo vores knapstrupper, det kan I nok se. Vores Pippi Langstrømpe heste. Hun er en dejlig, dejlig hest. Vi bruger hende rigtig meget til nybegynderne. Hun er rigtig sød og rolig, og hun er sådan rigtig pleaser. Hun vil så gerne gøre det godt for hendes rytter. Også OK springer faktisk. Og så eller ikke. Hun kan godt tjekke en vinding og sådan noget, så hun kan godt gå som en LB i dressuren også, hvis det skal være, ikke også? Men hun er faktisk brændemærket i knapstrup, så hun er bare blevet fejlfarvet. Men det gør der jo ikke mindre sød. Så den anden nysgerrige dame, der står her ved siden af, det er jo vores Nordbakke. Og så går også lidt under kælenavnet Flødebollen ind imellem. En rigtig fjollebakke, for at sige det rent ud, med alt det. Kom lige en førerhest ind over der. Det var ja, ja. med alle de gode sider af Nordbakken og alle de frække sider af Nordbakken. Det har vi her ved Mosevejen, ikke også? Det har vi med dig. Vi vil rigtig gerne springe. Vi også rigtig meget til nybegyndere, fordi hun er bare så sød. Ja. Det er hun. Jamen, det var dejligt med en præsentation af nogle af kollegaerne her. Ja, ja. Ja, tak. Godt. Vi er kommet ned til vores udendørsbane nu. En dejlig stor 20-60-bane, vi har herude, der ligger lidt i læ for ridehuset op mod landevejen, og ellers ud til alle vores folde, hvor hestene går rundt om os. Vi har jo ridestævner herude 4 gange om året. 2 af dem foregår her udendørs, hvor vi rider stævnet udendørs og varmer op ind i ridehallen. Og 2 af dem er jo så byttet om, så vi rider stævnet i ridehallen, og så varmer vi op udendørs. Og det ligger som regel et hen i april måned og et i juni, og så ligger der igen i september og november. Det svinger lidt, hvordan, ikke også? Men det er cirka, og der er jo meget velkommen til at være med til de stævner, hvis I kunne have lyst til det. På de ponyer, I jo så ellers rider på, jo ikke også?
Vi går, altså jeg har det jo sådan, når solen skinner, så skal vi være udenfor, så jeg håber på rigtig masser af solskin. Og så er vi her på udendørsbanen, og ellers så har vi jo heldigvis ridehuset, hvis det skulle være regnvejr en dag og blæsevejr. Så går vi ind, hvor der er ly. Dejligt, ved du hvad? Der ja. Går vi ind og kigger. Vi det gør vi. Indendørs, Lene. Ja. Og i de her coronatider, så kan vi jo desværre ikke lige vise en hel masse lækre heste og ryttere herinde, men kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er, jo, I går herinde? Altså vi har jo vores store dejlige ridehus her, 2060. Så der er masser af plads til os herinde. Vi har fået en ny lækker fiberbund, så faktisk vi er de første i Danmark, der har. Så det er brand new, det hele herinde. Vi rider dressur herinde, vi springer herinde. Ligesom vi jo selvfølgelig også gør udenfor jo. Herinde har vi en mulighed mere for noget sjov at lave, for vi har faktisk en galge til ringledning. Så det kan vi også muntre os med, hvis vi har lyst til det. Nogle gange så laver vi også sådan lidt, hvad skal man sige, agility pony games-agtigt, hvor jeg bygger nogle baner med nogle, det kan være nogle sådan lidt labyrint-agtigt, og nogle kejler, vi skal igennem, og flere forskellige ting for at udfordre os selv og hesten lidt til noget andet jo, ikke også? Mm. Udover det, så har vi i forbindelse med ridehuset også vores rytterstue derinde. Super lækker opvarmet rytterstue, hvor man altid er velkommen til at sidde. Skal man nu videre til et andet valgfag bagefter, hvor det ikke kan svare sig, at man kører tilbage på skolen for eksempel, så er man jo velkommen til at sidde herinde og spise sin madpakke. Hvis man kunne se, at nu har jeg ikke så langt at cykle ud til Falkecentret, eller hvad det nu måtte være, der var i nærheden jo, ikke også? God toiletforhold er der derinde, og man kan lave en kop kakao eller en kop te, hvis det er det, man har lyst til. Og der er gratis wifi derinde. Ui! Ja, Lene, kan du ikke lidt fortælle om, hvordan I starter op, når man nu går til ridning herude? Jo, ved du hvad? Når man møder ind herude, så finder man mig. Jeg sidder enten herinde og drikker en kop kaffe, eller så er jeg over i stallen. For det meste, så er jeg i stallen. Og vi har jo halvanden time herude. Så det er sådan, at den første halve time, den bruger vi simpelthen på at gå på folden og hente nogle heste. Og så bruger vi den på at strile dem og nusse dem og sadle dem op. Så rider vi 40-45 minutter i hallen, hvor vi jo finder på noget af det, som tidligere nævnt. Og så har vi et kvarter bagefter i stallen igen, til at lige at få sadlet hestene af. Og lige give dem en blød børst igen, inden de så bliver lukket på fold. Det er sådan den helt som regel rutine, at vi har i det. Så kan det selvfølgelig svinge lidt efter årstiden, og hvad tid på dagen man lige kommer på et hold jo. Fordi nogen ligger om formiddagen, og nogen ligger om aftenen, og så er hesten selvfølgelig inde, når det er vinter og sådan noget. Så det svinger jo lidt, men generelt så er det turen på det. Mm. Og når man så starter til ridning herude, og kommer i august, så gør I lidt noget andet lige allerførste gang i hvert fald, ja, ved jeg. Ja, det gør vi. Den allerførste uge, I er herovre, der kommer I ud og har sådan nogle intro-timer herude, hvor vi starter herinde i rytterstuen, og jeg spørger lidt til, hvad I kan, og om I er nybegynder eller har reddet i mange år, og vi sidder og hyggesnakker lidt. Så går vi selvfølgelig ud og ser alle faciliteterne her, og så sadler vi nogle ponyer. Og der er det sådan, at vi bytter måske lidt rundt, hvis der er brug for det. Og fordi vi skal jo gerne finde et match. Og det kan godt være, at det tager nogle gange, inden vi finder det match, med hvad for en pony, man bedst kan lide. Så derfor så bytter man simpelthen lidt. Og det fortsætter vi jo med. Hvis I har lyst til at fortsætte med at komme herude som et valgfag, så bruger vi jo også nogle gange på at finde ud af, at hvad for en hest, man lige synes, man passer bedst sammen med. Yeah. Ja, ved du hvad, Lene, tak det fordi tænker. Jeg måtte besøge dig herude, og du Jamen, vil fortælle om tak. Det. Og så tænker jeg lige, at vi drejer rundt en gang her, så I simpelthen kan se, hvor mega lækre faciliteter der er her med dejlige rytterstue. Og man også kan sidde her, man må også gerne kigge forbi herude, ved jeg, sådan på andre tidspunkter, og bare nyde og se nogle andre arbejde med hestene, fordi det kan man også blive rigtig dygtig af. Helt sikkert, det er et åbent sted, og man er altid velkommen. Ja. Jamen, tak til dig, Lene. Selv tak. Hej, hej. Jeg håber at se jer.